Din bil er ikke bygget til det danske klima og kræver derfor en ordentlig rustbeskyttelse. Hos din Dinitrol ved vi, at god rustbeskyttelse kræver godt forarbejde. Så hos os bliver din bil adskilt, vasket og tørret, inden den bliver behandlet og fotodokumenteret. Din Dinitrol er godkendt og kontrolleret af Teknologisk Institut. Verdens bedste rustbeskyttelse. Det er sikkert. Find dit lokale Dinitrol-center på dinitrol.dk.